Vi skal nu se en af vores udvalgte udsendelser her på TV-Fjorden, ja. Hvor vi denne gang er taget til Gundestrup Mejeri for at høre mere om, hvorfor dette specielle sted blev til stedet for en af de fynske specialiteter. Den fynske rygeost. Gundestrup Mejeri drives af den lokalkendte Jørgen Hoff, der i 2007 overtager det gamle andelsmejeri og starter produktionen af rygeost. Og i dag er han storleverandør af denne fynske specialitet til butikker og restauranter over hele Danmark. Vi ser her et interview, hvor Palle Reimer får sig en god snak med chefen for Gundestrup Mejeri, Jørgen Hoff. Vi er kommet til Gundestrup, nærmere betegnet Gundestrup Mejeri. Og vi siger tak for det, at vi må komme ned og lave den interview med dig, Jørgen Hoff. Og du er jo en meget interessant person inden for mejeribranchen. Og jeg ved, at mejeri, det er faktisk ved hele dit liv. Du startede som arbejdsdreng. Og det var så på Kirkeby. Det var på Kirkeby, ja. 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 Altså, jeg har aldrig levet andet end at være mælkedreng, som man kalder det. Ja. Jeg i princippet, det vil sige, en eneste weekend har jeg jo så gået med morgenavisen Jyllandsposten. Men det synes jeg, det var ikke til. Og så var det egentlig, jeg startede på Kirkeby. Kom du så i lære, jo. Ja, der kom jeg. Ja, men jeg startede først som arbejdsdreng. Ja. Da jeg var 14 år. Jeg var en ny tur på efterskole, fordi det var egentlig... det var egentlig den vej, at min far synes jeg skulle. Ja. Fordi jeg var jo en af de der, hvad kan man sige, af de her rødder. I dag der er det dem, der kører stærkt i bil og stærkt på knallert og hvad fanden ved jeg. Jeg var bare en af dem der, som man kan sige, at dem kunne man ikke styre. Nej. Og så siger jeg, Jørgen, så skal du kan vælge mellem at komme ud og fiske eller komme på efterskole på Samsø. Og jeg vidste, når jeg kom på efterskole på Samsø, så var der i hvert fald flere piger at kigge efter, end der var ude på en fiskekutter. Så det var egentlig derfor, jeg valgte efterskolen på Samsø, og så var det det. Og så blev jeg rettet lidt af, det tror jeg, men det ved jeg ikke, om jeg blev rettet af. Jeg fik i hvert fald noget mere selvstændighed. Ja. Og da jeg så kom hjem igen, så var det jo lidt det her med, hvad fanden skulle man så lave? Jeg gik jo så 10. klasse, jeg tog 9. klasse på efterskolen, og så 10. klasse derhjemme. Og det skulle jeg aldrig have gjort, det vil jeg så sige, at det vil jeg fraråde enhver, og først tage 9. klasse og komme hjem igen. Det duer ikke. Nej. Fordi så ryger du ind i samme gænge, som du plejer. Ja. Og så siger en gammel til mig, jamen, så kan du sgu gå ud med aviser. Så siger jeg, nej, det vil jeg fandme ikke. Men jeg startede med at gå med aviser, og det gjorde så som sagt en eneste søndag. Så siger jeg, det duer ikke. Så havde en kammerat, hvis far arbejder nede på Kirkeby Mejeri, og jeg var bosat i Kirkeby, bor stadig i Kirkeby, men har selvfølgelig været en tur rundt til forskellige lande og det ene og det andet. Og det blev så til, at så startede jeg det næste som arbejdsdreng. Ja. Og det gik jo egentlig meget godt, det tror jeg i hvert fald, det gjorde. Fordi mejeribestyren sagde til mig på det tidspunkt, Jørgen, du har sgu flere for det her med at være mejerimand. Jeg havde jo sat mig for, jeg skal jo ikke lave noget, når jeg var færdig. Fordi at man kunne enten blive, altså man kunne enten være arbejdsløs, eller også kunne man bare dalle rundt og være på bistand og nosere. Man fik jo lige så meget for det. Altså på det tidspunkt havde man jo ikke behov for at gøre noget, vel? Så det var egentlig det. Men den gamle sagde, du bliver nødt til. Det vil jeg sgu ikke. Men du blev så ulært på Kirkeby? Ja, så blev jeg så ulært. Efter at mejeribestyren havde sagt, at Jørgen har sgu flere for det der. Og så har jeg faktisk aldrig lavet andet end at arbejde mælk. Jeg har lavet smør, og jeg har lavet... Jamen, du fik en uddannelse som mejeritekniker? Ja, altså mejerist og mejeritekniker. Ja. Ja, helt skidt rundt. Ja. Jeg har altid sagt, inden jeg blev 30, der købte min første mejeri. Okay. Ja. Men du var lige en tur jo, så efter der var du i Borg, ikke? Altså simpelthen, ja. Jo, altså da jeg var færdig, men, jeg var færdig som 19-årig. Ja. Så skulle der være et eller andet job jo. Og så var man jo ude at søge og gøre ved, og så var der jo en stilling på Borg.
Det hed Borg Marie dengang. Det var kløvermælk. Og så tog jeg det ind og snakkede med ham. Jamen, det kan vi godt. Og så startede jeg op den. Ja. Som 19 år. Og kørte det, altså hvad kan man sige, startede nye østeri op og nyt pakkeri og alt sådan nogle ting. Og så i, det har så været i 97 år, der tog jeg hjem igen til det. Ja, det var din kone, der var skyld i det. Ja, altså hende havde arbejdet sammen med dengang på Kirkeby, og så, så havde vi jo mødtes, eller de kan ikke huske, jeg kan ikke huske det, for jeg har altid været sådan en, som, jeg kan aldrig huske ret meget efter kl. 10, når jeg går i byen. Og så, men hun ringede i hvert fald så til mig en 14 dage siden efter, jeg var kommet. Jeg tog altid hjem i weekenden og sådan på den måde. Og så var det egentlig, så tog jeg sgu hjem igen. Og så blev jeg ansat på Kirkeby igen. Ja, det var i 99, at du så kom tilbage til Kirkeby. Nej, det har været 97. 97. Og så lukkede vi Kirkeby i 99. Ja. Fordi så skulle der jo pludselig ikke være ost der mere. Der skulle ikke laves produktion der mere, fordi så fusionerede kløvermælk og MD. Ja. Og det har været 99, tror jeg. Ja. Sådan lige, jeg kan huske årstallet. Så, jeg kunne så komme tilbage til Borg, og fik jeg så at vide af det her system, som man nu var ansat i, og tænkte, der var ligesom ingen fidus i at tage tilbage igen. Og så lavede vi jo noget oste til Tyskland i Kirkeby. Så der tog jeg egentlig springen, og så flyttede med de her oste til Tyskland. Ja, jeg kan se, at du har været i Tyskland. Ja, og så startede dem op dernede der, ja. I produktion. Og der var jeg så i 4 år i Tyskland. Men det fungerede ikke altid helt. Og så var det egentlig, så var jeg jo ved at være henne der, hvor jeg blev 30 år. Og så købte jeg Hobby sammen med det, der hedder Kirkeby Cheese Export i dag. For det var en af dem, der eksporterede. Ja, du var temmelig også leder af Hobby. Ja. Jeg startede det op fra 0, altså kan man sige, ja. og byggede det op. Jeg tror, det tog 6 måneder at bygge helt skidt op, for det var bare en tom skal jo. Så det var nyt udstyr ind, og det var ændringer af det ene og det andet, og det tredje og det fjerde. Men mens jeg var i Tyskland, der var jeg også en tur over Grækenland, jeg var en tur over Polen, og hvad er det også? Så man skulle prøve det hele, kan man sige. Ja. Var det Grækenland, var det for fetaosten? Det var for at lære at lave en græsk feta, kan man sige. Okay, ja. Og det var helt anderledes, end man gør herhjemme. Der kværnede man jo selv kalvemæverne dernede, og putte de her kalvemæver i mælken. Herhjemme, der køber man det jo fra Christian Hansen og sådan. Det gjorde man ikke på det tidspunkt. Men det der med Hobby, det var jo så, at du gjorde det, at du køber stedet her af Ullerslev Mejeri. Ja, det gør jeg så efter Hobby, hvor vi har startet Hobby op og få det til at køre og fra 0 til 50 millioner på 5 år. Kort til årskæft selv, som er på Hobby. Men interessen er jo ikke så meget det her med at være stor. Det er med at være god og være glad. Jeg har altid haft det princip, man skal være glad, når man går på arbejde, men det er endnu vigtigere, at man er glad, når man går hjem. Det er og hvis ikke jeg er glad, når jeg går hjem, så sælger jeg skidt, som man siger. Ja. Men Gunnestrup har jo altid for mig stået som det smukkest beliggende mejeri i hele verden. Altså, vi har jo Mølledammen herover, vi har jo Hunsterbo hernede, vi har marker, vi har ingen, vi har alt rundt omkring. Og så er det bare et lille dejligt mejeri, som der er overskueligt. Og det blev så til salg i 7, og så købte jeg det i 7. Ja, så jeg kunne se, at du starter op her i 2007 med det. 1. september 2007, og så finanskrisen, bum, 1. februar 2008. Ja. Så var, var vi, så var, var vi spændt for, det kan jeg love jer. Ja. Men som jeg siger, vi kom ud af det, og vi er også kommet ud af coronakrisen. Så er der sgu nok ikke noget, der kan slå os ihjel, vel? Så må vi jo være lidt immun. Så må vi jo være vaccineret over for det, eller så er det ved jeg ikke, hvordan. Mit indtryk af dig, Jørgen, det er, at du er en overlever. Altså jeg har noget drive, kan man sige, ikke også? Ja. Det Men nogle tider kan jo være enormt sure. Ja. Men
det er jo ikke, de er jo ikke så sure, så jeg er træt. Men det der så har gjort det, ikke? Altså før vi startede udsendelsen her, der er det, du er det eneste mejeri, der laver den rigtige rygeost, ikke? Altså, og, ja, det er det svære, den der med rygeost. Ja, den skal vi høre lidt om, fordi rygeosten er jo den fynske spis, jo. Ja, rygeosten er jo den eneste ost, som vi danskere, vi kan være stolte af. Ja. Fordi det er den eneste ost, som man ikke har kopieret ufra. Ja. En rygeost, den stammer jo fra, hvad kan man sige, fra gårdene i gamle dage. Ja. Og den er fynsk af den grund. Selvfølgelig gjorde man det på Fyn. Man har sikkert også lavet noget lignende andre steder, men på Fyn, der har man rigtig, rigtig mange jassikører. Og der fik man meget fedt ud af, og det kan man jo til smør. Så fik man jo skummemælk og kernemælk ud af det. Ja. Og enten så kunne man jo give det til kaldene, som foder, eller drikke noget af det selv, eller hvad pokker vi er, af det her skummemælk. Men så fandt man ud af, at man kunne blande det her kernemælk og skummemælk. Og så blev det jo sådan en fast masse. Og det var egentlig det, der startede med at hedde en knapost. Og en knapost var jo en friskost, som der var, altså en skummelsost, som der var syrnet. Ja. Og det var der rigtig mange på gården, det spiste man jo så. Jamen det var, gjorde vi. Ja. Jeg havde en mormor på Ærø, hun lavede også knapost. Ja. Det var sådan en spise, der fandtes jo. Ja, jeg er jo ikke så gammel, så jeg kan bidrage til, hvordan sådan noget smagte. Men jeg tænker, det smager ligesom en skummelsost i dag. Ja. Men det, der så var med den her knapost, det var jo, at den kunne ikke holde sig ret lang tid. Nej. Plus, at den ikke smagte ret meget. Og så var det, at man dryssede kommen ovenpå, for at få lidt smag på den. Ja. Ikke også? Ja. Men derfor gav det ikke holdbarhed. Men man spiste den, så var man lidt mere tilfreds med den, tænker jeg også. Altså, det er min tanke. Og det er i hvert fald det, jeg har læst i alle de her store bøger og alt det der. Men så fandt man ud af, at man kunne ryge den. Ligesom man ryger pølser og ting og sager. Fordi det er jo en konservering, når man ryger noget. Ja. Så det prøvede man at ryge den her knapost. Og det var egentlig det af, at rygeosten, altså den fynske rygeost, den kom ud af. Ja. Og det var jo til at starte med en skummet mælks rygeost med kommen. Og det er også derfor, at der er rigtig mange, der er træt af det. Men der er rigtig mange, der køber den her skummelsrygeost, og så er der kommen på. Ja. Man kunne godt lave uden kommen, men det er bare, det er sådan traditionen der. Så blev det efterfølgende, at så kunne man også lave det lidt af sødmælk, fordi at der var jo flere penge i det her rygeost, end der var i at lave smør. Ja. Så kunne man jo tage lidt af fløden fra, og så lave en sødmælksrygeost. Og så, den laver man så ikke med kommen, for den smagte jo mere. Ja. Så det var egentlig det, jeg interviewet for nogle tid siden amerikaner, og han kom til Danmark, hvor han sagde der, at så spiste man ost, og så kom man marmelade på. Ja. Han var ved at falde ned af stolen, da han så det. Og så sagde han så, men hold da op, hvor det smagte godt. Og det er jo også det, at jeg kan se, at du siger jo sådan rygeost der med marmelade på. Sådan noget der. Altså, der er jo to spiser her, hvad kan man sige, i Danmark også, vi kan være stolte af. Og den ene, det er jo den Bornholmer, der hedder Sol over Gudhjem. Ja. Stegte sild. Ikke halløj og noget råløg og det ene og den. Og så er der jo Sol over Gunnestrup. Og det er simpelthen et godt stykke rugbrød, eller en god ristet kiks, godt stykke ristet rugbrød. Og så rygeost ovenpå. Og så enten solbærmarmelade eller hybenmarmelade. Ja. Eller hybenkompot. Ja. Ind i gabet, så er det kraftedme med sommermand. Ja. Kæft, det er smukt. Ja. Og der kan man sige, Sol over Gudhjem, det er ligegyldigt. Vi andre, vi kan spise det her. Og det er så dejligt. Altså vi fynboer, vi er jo, man kan ikke sige, at Bornholmer er ikke er kloge, men de er i hvert fald ikke særlig udviklende, fordi den her Sol over Gudhjem har det kørt med i rigtig, rigtig mange år, hvor Sol over Gunnestrup, jamen det er jo noget, der ændrer sig. Det kan være solbærmarmelade, det kan være det ene, det kan være det andet, men Sol over Gudhjem, det har altid været det samme. Ja. Det, jeg vil sige til dig, jeg har prøvet begge dele, og jeg vil forstå Solo Gunnestrup. Jeg var nemlig på Bornholm og til folkemøde for nogle år siden, og så sagde jeg, nu skal vi altså prøve det der Solo Gunnestrup. Men jeg var faktisk meget skuffet, men så sagde de, der forskellige typer, ikke? Altså, men det er vel lidt ligesom, når man er ude at rejse. Jeg plejer altid at samle lidt med det. Når man er i Grækenland, så drikker man uso. Ja. I Spanien, så er det sangria. Ja. På Bornholm, der spiser man Sol over Gudhjem.
Og det smager af helvede til, når man kommer på fastlandet og kommer hjem, ikke? Ja. Så er det altså ikke værre. Men en sol over grundstrøm, den kan du spise alle steder. Ja, også i varmen. Ja. Det er bare et spørgsmål, hvad du drikker til. Ja. Det er jo det, man ligesom skal vende om til. Ja. Men du laver den rigtige ryos i forhold til... I er tre, der laver det på Fyn, jo. Ja, ja. Der er jo tre producenter. Der er Løgsmose, og der er Kirkutrane, og så er der Gunstrup. Ja. Hvor vi holder det her i hævd med, at en ryost er lavet som i gamle dage. Ja. Hvor den bliver syrnet i ostekart i 24 timer. Ja. Ligesom man gjorde før i det her, i den her lille gryde. Ja. Så kommer den over dørslaget, det vil sige, den kommer over i osteforme. Ja. Også i 24 timer. Ja. Og dagen efter, så bliver den røget. Det er ikke noget med, at vi sprøjter det op. Det er, altså, alle vores ryost, de er skåren. Okay. Det vil sige, at du kan enten få en skåren kvart, du kan få en skåren halv, eller du kan få en hel. Okay. Det jeg tænkte på, fordi at jeg har haft meget med Nyborg at gøre, ikke? Altså simpelthen, og var med til, at da Pilgården mælkede sin tid, og nu var jo, han var jo fra Ærø, så det var jo noget ekstra, ikke? Altså simpelthen, sådan er det med. Men, og han kendte min far sådan set, og han lavede jo det første mejeri med økologisk mælk, ikke? Nej, Pilgården var ikke økologisk. Pilgården var uhomogeniseret. Okay. Og det er det, der var... Det var, at jeg uha. Min mor var jo sød ved mig, da jeg boede hjemme. Og når jeg skulle have god mælk, så købte hun altid mælk fra Pilegården. Ja. Pilegården var ikke økologisk. Det var uhomogeniseret. Okay. Og der var ikke noget... Altså, økologisk mælk er også uhomogeniseret. Men der var ikke noget smukkere, end at få sådan en dejlig, frisk, uhomogeniseret mælk op. Altså ikke for mit mejerihjerte, var det smukkeste. Og op i et glas, og så i stedet for det her almindelige sødmælk, og det ene og det andet. Ja. Oha, Pilegården, det var faktisk det der... Det får mig til, når jeg bragte ind det der, han havde en del landmænd, som leverede mælk til ham. Ja. Hvordan har du også nogle landmænd? Ej. Køber du mælken ved... Vi har simpelthen valgt at ikke have landmænd, fordi rygersproduktionen er en sæsonbetonet produktion. Det vil sige, at vi laver rigtig, rigtig meget om sommeren, og ikke så meget om vinteren. Så derfor køber vi al vores mælk ved naturmælk, altså igennem naturmælk, men det er alt sammen fra bønder, landmænd, som der er fynske. Okay. Så det vil sige, at naturmælk kører til Fyn og henter mælk fra landmændene herovre på Fyn og tager med retur. Og hvis ikke vi kan bruge det, så tager de det med hjem til deres egen produktion. Og det gør de også til Løgsmose, der leverer de det samme. Ja. Derfor jeg har set din video, der hvor I, ligesom hjemme i gamle dage, hvor at, når man kom ned, så stod man jo med karrene. Jo. Ja. Det kan vi gå ned og se bagefter, ikke også? Ja. Men det er naturmælk, der vil levere vores mælk. Og siden 1. 2018 har vi faktisk kun indtaget, altså vi har kun taget økologisk mælk ind. Ja, vel. Og ikke noget konventionelt. Nej. Og det men er, så laver I jo en del ost, ikke? Altså, jeg kan se, at du slår på en bestemt Gunnestrup-osten, eller hvad du kalder den? Ja, vi har jo Svendborg-osten, ja, som der stammer fra Svendborg Mejeri. Okay. Det er sådan en storholdt ost. Og Svendbogen, eller emmentaleren, er lige den som Svendbogen, hvis man kan sige det sådan. Okay. Svendbogen er jo faktisk fra før emmentaleren, den startede. Så laver vi det, der hedder en Fynbo, og den er jo, der er det en gouda, der minder om Fynbogen. Okay. Og så laver vi en Maribo. Og det er en håndæltet majbo. Det er den eneste, der findes. Og det er sådan en, hvad kan man sige, en halvfisket ost, hvis man kan kalde det sådan. Men det er en ost, som der er drysset med salt i brudet. Og okay. Det er den eneste ost, der findes af sin art. Og vi er den eneste, der laver en håndæltet majbo. Altså, okay, hvor man simpelthen ælter de her ostekorn med salt og presser dem efterfølgende. Okay. Det og så laver vi af gedemælk, jo. Det skal man ikke, det kan man ikke forklare. Vi sælger rigtig, rigtig meget ost af gedemælk. Men gedemælken er ikke fynsk. Det er det eneste, vi kan sige. Der findes ikke så mange geder på Fyn, som vi kan lave. Så den er sønderjysk.
Okay. Men som jeg siger, vi snakker jo ikke med mælken, når vi snakker med gederne, men mælken er stadig frisk. Det vil sige, at det er noget, der er mælket om natten og kørt ind til os om morgenen, og vi laver ostand. Ja. Og derfor er vores gedeost nemt. Men du har sådan set specialiseret dig i oste, som har blevet lavet på de forskellige nedlagte mejerier. Ja. Det er du samlet her i Gunstrup. Ja. Sådan, ja, det kan man godt sige. Ja. Alle de oste, der ikke findes mere, dem tager vi op. Ja. Og så laver vi jo øl. Øllen ja, til osten, osten til øl. Ja, og det skal vi snakke om jo, fordi at, hvordan finder du ud af, at der også skal være øl med i, sammen med mælken? Og jeg har så læst jo, at, at du laver også en helt speciel øl, ikke? Altså simpelthen af valle. Jeg laver mange specielle øl, men det der i princippet startede Gunnestrup, det var faktisk ikke meningen, der skulle være osteri her. For som sagt, så havde jeg jo Håby. Ja. Så var det egentlig meningen, der bare skulle være bryggeri. Gunnestrup bryggeri. Og jeg købte faktisk bryggeriet, inden jeg købte Gunnestrup. Det skal jeg skynde mig at sige. Okay. Men det var egentlig det var et bevidst valg. Altså, at jeg faldt over det rigtige. Jeg kørte sådan en tur på 4.500 km til Tyskland, Østrig og Schweiz, og så på forskellige opbygninger af bryggerier og det ene og det andet. Og så kom jeg jo hjem faktisk med det bryggeri, vi har i dag. Altså, jeg kom faktisk hjem med et andet inden da. Men vi endte ud med det, som vi har nu. Og det skulle jo så stå derinde, hvor vi lavede rygost i dag. Og så skulle jeg ellers gå og brygge lidt øl, og det var mig, jeg hypet på det tidspunkt i 2007. Ikke? Nu er der kommet så mange, og der, altså, det er jo også absurd, hvis man sådan kigger på det, at der bliver lavet over 1200 forskellige slags øl om året. Ikke? Altså, der er jo ikke nogen, altså, det er jo ligegyldigt. Så kan du lave en med hylde, og så kan du lave en med chili, og så kan du lave en med en eller anden humle. Altså, du kan kalde det forskellige hele vejen. Ikke? Altså, lad os nu bare drikke det øl, som vi er vant til her i Danmark, og så lad det smage af det, det skal. Malt og humle. Ja. Det er sgu da det smukkeste. Ja. Så kan vi alle sammen finde ud af det. Ja. Men det her bryggeri, det skulle så stå hernede. Ja. Men så var det jo så, at de spurgte lidt, om jeg kunne fortsætte med at lave en rygersproduktion. Og så siger de, det kunne jeg godt. Og så var det egentlig, vi flyttede bryggeriet op til der, hvor man havde indvejning i gamle dage. Og så kører det egentlig derfra. Altså bryggeriet, det ligger ikke i selve bygningen her? Jo. Okay. Det er det verdens eneste kombineret mejeri og bryghus. Okay. Så det ligger i samme bygning, og der var mange, der sagde, at det kan ikke lade sig gøre. Så jeg sagde, hvad fanden, en humlebi kan jo heller ikke flyve, for den har for små vinger. Men vi kan jo godt brygge øl samme sted, som man laver ost, hvis bare man passer på. Altså overtryk på tankene og alle det der ellers. Så selvfølgelig kan det lade sig gøre. Og du har altså også din egen humlehave. Ja, det er jo fordi, at der er jo tre ting her i verden, jeg ikke kan stå for. Og det er kvinder, okay. Og det er gamle biler og gamle mejerier. Okay. De er alle sammen smuk. Og jeg vil sige, at mejeriet koster mest. Okay. Men det andet, det kan også godt gå an. Og så er der jo de her nostalgier i det her med at få det til at funktionere. Det er jo den her humlehave, det er jo faktisk en humlehave, som der er blevet, der er ni forskellige humler, som der alle sammen er blevet brugt øl af i gamle dage. Ja. Og de skulle plås ned. Og det siger, nej, det kan ikke være rigtigt, at man skal miste noget historie. Så jeg køber de her humleplanter. Og så laver vi en humlehave, hvor vi har de her ni forskellige. Så har vi så gjort det, at en klon er værd, er sat op til vores gamle brygmester. Så okay. Hvis der er nogen af dem her, der går døde, så ja. Kan vi altid få noget derfra igen. Og så har vi jo gamle Estrup har en klone ved os. Ja. Men er det, at når du begyndte der, nu sagde du gamle brygmester, for det siger, at du havde en af der kunne opskrifterne og sådan noget der? Ja, altså nej, ikke kunne opskrifter, men startede opskrifterne, kan man sige. Altså vi havde jo den gamle Ditlev, har lever stadigvæk, og i bedste velgående for den sags skyld. Men da jeg startede det her bryggeri op, der var det jo kun for at forsøge med at lave øl på valle. Okay. Fordi den her valle, som man havde fra osteproduktionen, den kunne jeg jo godt tænke mig at bruge til noget. Ja. Men alt det der med at få det
til at køre videre med. Det havde jo ingen, jeg havde jo ingen forstand på det, andet end jeg vidste en masse om kemi, og jeg vidste en masse om sammensætning og alt det der. Men det der med at brygge øl, det havde jeg kun gået og gjort på hobbybasis. Okay. Så ham, dit liv, han kom jo ned, og så lærte han faktisk at høre ham. Jeg tror, han gik og brygge her en, jeg skulle lige være sin 4-5 år, hvor han lavede vores forskellige øl. Og det fungerede rigtig fint. Så fik vi så en ny brygmester, og en ny brygmester igen, og sådan og sådan, og det kunne vi ikke helt finde ud af. Så nu er det mig selv, der går på det. Så har jeg taget mig den tid til at gå og brygge øl også. Det må jeg sige. Og jeg elsker det jo. Der er jo ikke noget smukkere end at starte bryggeri op om morgenen, fordi du er sikker på, at du har først fri klokken 4, hvis du starter det klokken 8. For det tager 8 timer at brygge en gang øl, og så er det det. Så du ved bare, der er du bunden der, eller i hvert fald, du er i hvert fald mere eller mindre bunden der. Ja. Og man kan sige, jeg kan ikke gå fra. Jeg har billeder af dine forskellige sorter. Hvor mange øl sælger du om året? Jamen, vi har kapacitet til 240.000 liter på vores bryggeri. Og jeg tror, vi... ja, det ved jeg sgu ikke, om det er meget eller lidt. Det har jeg ikke forstand på. Men det er det, som kapaciteten er. Og jeg tror, vi sælger 80.000 liter. Mellem 60 og 80.000 liter. Altså, vi går ikke på kompromis med det her. Vi går ikke ud med priser og nedsættelser. Vi har en lille butik herovre, hvor vi sælger rigtig, rigtig mange af vores øl igennem. Du eksporterer ikke til udlandet? Eller? Ikke øl. Nej, men ost gør vi, ja. Men ikke øl. Ja. Det er meget, meget sjældent, at så skal der være en paddelfuld til, jeg tror, vi har sendt til udlandet, men det er meget lidt. Altså, det er ikke noget, vi sådan ligesom, og det er heller ikke øl, som man kan sige. Det her, det er et koncept. Ja. Det er jo osten til øllen og øllen til osten. Ja. Det vil sige, at vi skal lave alle de oste, der passer til alle de øl, vi laver. Ja. Så det bliver en smuk oplevelse. Ja. At handle Gunstrup produkter. Ja. Jeg tænkte på, at det vi ikke har været inde på, det er, hvad med Dannebluen? Hvordan er dit forhold til den? Altså, jeg elsker jo en Dannebluost, men vi kan jo ikke lave skimmelost her, når vi laver friskost som brygost. Nej. Altså, det kan ikke lade sig gøre. Men der er jo tre smukke oste. Okay. I min terminologi. Og det er en Svendborg, som der er en storhullet, sød og dejlig, som der stammer fra Svendborg. Så er der en rygost, som man kan sige, det er ren historie. Og så er der en Danebu, som der er en unik ost, fordi jeg har gået med de gamle mærister i min læreår og trillet ost ned i ostekælderne. Og der er jo ikke noget for mig smukkere end at skære sådan en Danebu over og så se, hvordan ser den ud skimmelmæssigt, og lige tage en lunds af den og så ind med skidtet. Der er faktisk ikke nogen dejlige ost. Man kan så sige, at pendangen til Danebluosten, det er jo en papillon roquefort. Ja. Og skulle jeg vælge, hvis man sådan siger, jeg skulle sidde og sige, hvad vil du helst have, Jørgen? Så blev det formelsosten. Ja, altså papillonen. Ja. Ja. Fordi det faktisk, er min yndlingsost. Nu er vi her inde på ostet der. Jeg havde en bankmand i sin tid. Han brugte altid, når han skulle være morsom. Så sagde han, hvad er forskellen på en pessimist og en optimist? Og den kender du sikkert. Så nej, jeg går ikke og husker på sådan noget. Halløj. Nej, men han sagde der, en optimist, han ser hele osten. Pessimisten, han ser kun hullerne. Ja, det er rigtigt. Jo, men altså, ja, det kan man egentlig godt sige. Ja. Men det er jo også, altså for en marist, er det også vigtigt med hulsætningen. Fordi man kan tydeligt se, smager den her ost ordentligt? Ja. Altså er der runde, pæne huller i, eller er det sådan en randgært halløj? Fordi så kan man tydeligt mærke, eller så kan man tydeligt smage, når man så smager den, så er den jo syrlig. Fordi så har den jo ikke, den har kørt det løb, som den skulle. Ja. Enten så har den været taget for tidligt, eller så har den ikke været presset ordentligt i forpressen. Og der, altså, og det er jo nok en, der kan man sige, det er jo nok en fejl ved at sådan er for fanden, sådan har alle det. Jeg vil så sige en ting, og det bliver mellem os. Ja, vi lover ikke at sige til nogen. Hjemme i vores køleskab,
Ja. Det er meget, meget sjældent, at der er ret mange forskellige oste. Okay. Det er faktisk lidt ligesom mekanikernes bil. Den er altid i stykker, fordi han har aldrig fået den lavet. Og jeg har det sådan, jeg smager jo så mange ost hernede, så jeg har ikke behov for at smage dem. Jeg er faktisk ikke ret god til at lære min familie op til at spise ost. Men selvfølgelig nogle gange siger det, så far, nu skal vi lave det her, så skal du have den og den ost med. Og det har vi jo altid adgang til, fordi nede fra vores butik, vi har 72 forskellige slags ost. Ja. Så det er jo bare at gå ned og skære ud. Og det får mig til at sige, at jeg var med i Fyns Erhvervsråd, men det er næsten før du blev født, og der var vi... Jeg lever nogle år siden, hva'? Og der var vi i Frankrig med Fyns Erhvervsråd, og der var vi jo ude, hvor franskmændene de pralte med, at de var det eneste osteland i Europa. Og der fik vi jo blandt andet skimmelost, du ved, fra en, sådan en dritel der med ske og det hele og sådan set der. Det glemmer jeg aldrig, fordi at, det, jeg tror, det var, fordi jeg ikke kendte dem, men altså, det var en oplevelse sådan set. Vi danskere har også været nogle røverbanditter. Også, altså, man kan jo ikke give skylden på én, men vi har haft forholdsvis store mejeriselskaber, som der ikke har gået op i at lave dejlige oste, som man, altså det har været bum, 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 eksport og skæreoste, det spiste vi herhjemme, og, fordi man kan jo sige, en danboost er jo slet ikke en dansk. Den stammer jo oprindeligt fra Rusland. Okay. Og det var mejeribestyren nede på Kirke med Marie, som der sendte hans knægt en tur til Rusland. Okay. For at få noget inspiration til, hvad kunne man lave. Og den her, der kom herhjemme med den her russisk steppeost hed den. Okay. Og det blev faktisk til en danboost, da efter den blev modificeret. Så danboosten stammede faktisk, og den fik faktisk det første navn Sol. Okay. Og det er ved, at solnavnet i dag, det er det næstældste mejerinavn efter Lurpak. Okay. Men vi er jo nogle røver herhjemme, fordi at vi har haft de her store, eller vi har stadig de her store mejeriselskaber. Nu kan vi sige, at Arla Foods er jo kommet i gang med det, hvor de laver Arla Unica, hvor de laver den ene og den anden og den tredje, og den smager det ene, den smager det andet smager. Og de er gode til at lave det her. De har også et kæmpe apparat til det. Så det er jo fint nok, men vi er jo blevet meget mere mangfoldige herhjemme de sidste, hvis man bare siger 10 år. Ja. Fordi for 10 år til siden, der spiste vi ikke ret meget andet end danboost og en danablu og lidt rygeost og lidt halløj, vel? Altså, sådan var vi. Min barndom, der var det også kummeost og sådan noget. Ja. Jo, men kommen er det jo stadig, men nu fra for at sælge... Jamen, det er jo kummeost, det er ikke noget, der sælges ret meget af. Nej, da vi startede op, da jeg startede min første ostebutik, hvis man kan kalde det sådan, det var på Hobby, der solgte vi, der hed det 4-10. Det vil sige, at vi solgte 4 kommenost, når vi har solgt 10 ugenkommende. Ja. I dag der hedder det 1-10. Okay. Sælger vi maks 1 kommenost for hver 10 plænost, vi sælger. Ja. Men vi kan også se, at den måde, at det industrialiseringen har gjort, det er jo, at når man går ind i et supermarked, der er jo ikke noget med, du kan tage, det ligger i plastik, ikke? Altså simpelthen. Og det er jo faktisk noget af det værste, man kan komme til at købe ost, jo. Ja, altså man kan sige... Det vil være ret nok at kunne smage på skidtet. Ja. Der kan man sige, med nu laver vi jo rygeost, og vi er jo så herinde for nylig udviklet helt nye emballage til rygeost, i stedet for at det skulle være et bære og med et låg på, så har vi simpelthen lavet det, hvor det er pakket med vakuumgas, men stadigvæk, og så er det 85% genanvendelig plast. Ja. Men hele den der udvikling på at pakke en friskost i på den måde, det har jo kostet voldsomt, voldsomt lang tid. Jeg tror, det har taget os 1,5 år at udvikle de her mælkesyrekulturer, som der så skulle give den smag, så den stadigvæk smagte af en rigtig rygeost, som den gjorde i gamle dage. Okay. Og det har været en lang, sej kamp, skal jeg sige. Ja. Men nu vil vi jo nå det mål, og det her med genanvendelighedsplasten og alt det der,
der er lang vej, før der er nogen af de andre, der når det samme. Så vi har jo et mål i Gundestrup. Det er i 2023, der er vi 100% CO2-neutrale. Okay. Det er barsk at sige det, ja. Men allerede nu, der kører vi jo grøn strøm fra vindmøller. Ja. De står lige over ved siden af. Al vores plastik, al vores pap, al vores det ene og det andet, det er alt sammen noget, der er lavet CO2-neutralt. Så er det, har vi kun vores, vores kedel tilbage. Altså, og vi har jo ikke noget gas, vi har ikke noget halløj her ude i vejen. Så der er vi jo faktisk derhen, hvor vi, der er vi ved at finde en anden kilde til at lave varmt vand end olie. Okay. Så vi satser på 2023. Så skal I ikke tænke mere på os. Så er vi foran USA og alle de andre, ikke også? Det er spændende. Jeg har kun det ene spørgsmål til. Du laver slet ikke smør, så? Nej. Jeg laver smør, når jeg selv har lyst til det. Okay. Det vil sige, at vi laver smør til Heartland for 2 år siden, hvor vi laver den her smørdebat. Ja, vel. Derude, hvor vi smagte forskellige smør, og også min smør. Og så laver smør til mig selv. Og så en gang imellem kan jeg finde på at lave en gang smør til butikken. Men det er meget det der med tiden. Ja. Og så er det lidt det der med, hvor meget fløde har vi til overs. Og det er ikke så meget fløde mere, som vi har haft, fordi vi også går over og laver lidt federe oste på nogle af vores produkter. Ja. Jeg kan se, at vi kom vi ind i en dejlig butik, at du har dernede. Har den åben hver dag? Eller sådan? Torsdag, fredag, lørdag. Jeg plejer altid at sige, torsdag, fredag, lørdag, 2-5, 2-5, 10-1. Okay. Det er nemt at have mere at gøre, ikke? Torsdag, 2-5. Nå ja. Fredag, 2-5. Ja. Og lørdag, 10-1. Ja. 2-5, 2-5, 10-1. Ja. Og så er vi aldrig åbne, når det er heldig dag. Det vil sige, at skal jeg torsdag, lang fredag, selvom vi skulle have åbent torsdag og fredag, så er vi åbne. Jørgen. Jeg tror, vi kan blive ved i lang tid nu, jo. Men jeg siger forløbig tak. Økologisk fynsk rygost.
håndlavet. Ikke? Ja, sgu da smukt. Så, men det er det, der foregår her. Så kan I se, hvordan det bliver pakket. Så kan I se, så bliver det så puttet i, altså fordi her, bliver det puttet i, støbte formen, som der er den anvendte plads. Og så kører det igennem det her støb, og så, så kommer det ud en anden. Så kommer det ud, ja. Så er det lige det andet. Nu klipper du i det, så det ser pænt ud. Så det er helt det her maskineri med den anvendelige plast. I stedet for at stå med bæger og stå lige sådan. Der har vi investeret en masse på kroner. Nu kan vi se her, der står 2-3 her. Hvor mange er I det hele taget? 6. 6. Og det er helt klart. Det er helt klart. Og stivne. Der er altså blevet, altså, i morgen, der er den fast, eller det er ligesom, når du maler væk derhjemme. Er det, kan man ikke sige det, Henning? Der er ikke noget halløj i det. Nej, der er ikke noget halløj i det. Henning, det er jo faktisk, det er faktisk ham, der opfandt, eller ikke opfandt, kan man sige, men videreførte Svendbosten efter Svendborg Mejeri. Er det ikke rigtigt, Henning? Jo, det er nok, ja. Er det meget beskeden, kan vi høre? Nå, jamen, det sker der helt godt. Ja, det har jeg ikke set her. Man sige, at Henning har jo haft mejeriet for mange, mange år siden. Okay. Var så efterfølgende, så blev han så lærer ude på skolen, så har faktisk en af dem, som der også har lært mig op, hvis man kan sige det, lært mig teknikken i at lave ost. Så, og det er det, jeg siger, og det må I jo også være stolte af. Altså, vi kan jo godt se, at I er jo ikke nogen årsunger. Så I må jo også være en lille smule stolte af, at I kan lære videre, ja, til de unge mennesker. Jeg har jo så et andet princip. Det er, at man skal slide de gamle op først, så vi er sikre på, at vi ikke skal betale for meget pension til dem. Ej, det er bare gæt. Hvad siger du egentlig? Nej, jeg har ingen grund til det. Men altså, jeg har hørt til radioen til morgen, at der blev født, så mange færre børn, men befolkningstallet i verden, den stagnerer. Ja. Så det vil sige, at vi blev ældre og ældre, men vi blev bare født for få børn. Ja. Ja. Så det er jo katastrofalt. Ja. Hvor gammel er du, Henning?
Så nu skal man pludselig, så... det var det ikke en dame, så har du ikke spurgt om det, var? Jeg er 76. Ja, det er jo, det er fantastisk. Ja, men det er også kun fordi, fordi at Jørgen, han bliver unge rester, og dem kan Jørgen ikke holde på. De kan ikke, eller kan de ikke holde Jørgen ud, det skal jeg ikke kunne se. Men det er den eneste sådan, der kan gå sådan og pusle. Ja, finde mig i, hvad han godt siger. Ja, men det kan godt sige det. Det kan godt være svært, jo. Det kan sådan svært. Men nu skal man sige, at vi har et golfsæt, men jeg har ikke set et stort golfsæt. Ja, ja, ja. Så der tror jeg, at i første omgang, der kan jeg snuppe ham der. Der er i golfen? Ja, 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 jo, det er håber vi da, Henning. Men det er jo osten, når det er færdigt oppe i Østerrig. Og det gule, det er Svendbogen. Og det sorte, det er Fynbogen. Så det er egentlig det, de ender. Og så... Det ved jeg ikke om. Det ved jeg ikke. Altså, jeg er sådan stærkt liggende stadigvæk. Og oppe i mødelokalet har jeg jo siddet på hele væggen og det der. Men jeg har jo det princip. Og jeg ved godt, at det bliver enormt højrøvet. Men der er jo ingen grund til at sende mere end 3. Fordi man kan kun få guld, sølv og bronze. Ja, det gør jeg. Ja, det er også. Og så er der ikke fidus i at sende. Men altså, jeg er ikke så meget for bedømmelser. Nej, men vi kan se i hvert tilfælde, det du siger der. Der vil se, at du har virkelig skåret nogle guldmedaljer, det må du sige. Jo. Ja. Så er der lige et par enkelte bronze, men ellers så... Ja, jamen der skal jo være nogen til morgen og nogen til datter, sådan er det. Ja. Ja, så prøv. Ej, det er jo sjovt ved det. Så har vi jo Nordens udstyr. Jeg tror nok, jeg har vundet Nordens ost 4 gange. Ja. Og så har du også fået en medalje. Med Håby og med Gunnestrup. Ja. Og jeg er ikke sikker på, om jeg har fået den 2 gange med Gunnestrup. Det her er så for en, Fynbo. Og så har jeg fået den med Håby for en... Formels Blue, og jeg har fået den for, det kan jeg ikke huske, hvad det mere var. Det er også ligegyldigt, det er så mange år siden. Men Nordens Ost har jo kørt i, og det er jo i regi af Gulnar Syfing, hvor det er kokke og madskribenter, der sidder og bedømmer. Og det er egentlig det, jeg synes, at det er, der er det vigtigste for mig. Altså det der med, om osten er 100% i målsætning eller det, men det er smagen. Konsistensen, det er alt det her, det kan jeg godt lide. Ja. Og når de sidder og bedømmer det her, og de siger, at det her det er kraftigt med den bedste ost, ja. Så er det sgu lækkert. Det må også være det højeste, man kan opnå. Det synes jeg jo. Ja, absolut. Fordi mejerifolk er jo altid, altså når jeg har siddet og bedømt sammen med mejerifolk, så er det jo ikke altid, at det er flest mennesker fra Gunnestrup, hvis man kan sige det sådan. Der sidder sådan en dommerpanel på 5. Og det er, man kan også vende det om og sige, det er meget sjældent, at der er flest mennesker fra Gunnestrup. Der er måske nok flest mennesker fra Arlefuds. Ja. I den her komité, hvis man kan kalde det sådan. Ja. Og der er jo en tvivl om, hvad bedømmer man selv, ikke også? Ja. Altså, derfor kan jeg godt lide det her med, at det er kokke og madskribenter i en enhed, som der bedømmer, at det er et godt produkt. Ja. Men blandt de medaljer, du har fået, der har du et billede fra 1910. Yeah. Hvorfor hænger det lige pludselig der? Det er fordi, at jeg synes jo, at det er en nostalgi, kan man sige. Og det er jo simpelthen sommerfesten på Gunnestrup Mejeri i 1910. Okay. Og det var alle dem, der var med. Det var det, man gjorde. Det gør man ikke mere. Altså nu. Nej. Men jeg synes jo bare, det er fint. Og så har vi så hældt den her op også, hvor vi kan sige, det var her, hvor Gunnestrup kører på græs over fra bundmanden. Og så synes jeg egentlig, det lavede vi sådan. Og der var jo tusindvis af mennesker, som der kom her og kiggede på, at køerne kom på græs og drak fadøl og spiste ost og gjorde ved. Og det er sådan noget, jeg godt kan lide, at man laver det i dag.
Skal vi lave det? Smagt noget, der er bedre end det her. Det glæder mig til. Og det er jo en sol over Gunnestrup. Okay. Altså, en rygeost kan jo bruges til rigtig mange ting. Den kan også bruges til bare ovenpå almindelig knækbrød. Og den er jo mere sund end skyr, for eksempel. Ja. Åh, du er her i vasket. Den spidste dag. Ja. Fordi der er meget mere protein i en rygeost, end der er i skyer. Men der er bare ikke ret mange, der ved det. Plus at den så smager af det, den skal. Det vil sige, at en rygeost skal jo være skærbar. Ligesom okay. Leverpostej. Så skal man kunne lægge den på sit brød. Ja. Enten eller på sin kiks, som vi gør nu. Ja. Men det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at sådan en er skærbar. Ikke smørbar, men skærbar. Og når man så putter den på her, så kan man jo egentlig bruge den til alt muligt. Hvis man har lagt den på et godt stykke rugbrød for eksempel. Ja. Og så med noget salt og peber og noget tomater, noget purløg på, ind i gabet, så er det kraftigt med sommer. Kæft, det er smukt. Ja. Men nu skal vi prøve noget andet. Vi skal prøve en sol over Gunnestrup. Og det kan man jo enten gøre med hybenkompot eller med solbær-marmelade. Det er egentlig lidt det samme. Ja. Så det er jo relativt nemt at lave. Og nu laver vi det så på sådan en rugkiks. Men stadigvæk, så er det jo det. Det giver både knæsen, og det giver jo den her smag, hvis man kan sige det sådan, ikke? Prøv at stikke til. Ja. Og så prøver vi sgu ind i gabet, og så ser vi, om ikke vi er tilfredse. Der findes næsten ikke noget, der er bedre end det her. Det kan bruges som en lille aperitif til forret. Godt glas vin eller godt glas øl. Det kan bruges til et dessert, hvor man lige lægger den på. Du kan det var så utroligt. Ja. Det er godt, vi skal ind i et grundstrøm for at lære, hvordan man spiser ryger. Man skal lære hele livet. Ja. Og nu er du, man kan jo sige, du er jo en lille smule ældre end mig, men er du ikke har lært det her endnu? Du har spist rigtig, rigtig mange af de her mader. Tænk hvor meget du har gået glip af. Det er helvede til mig. Det var rigtig godt. Jeg synes også, den har en anden konsistens, som vi normalt ser at rydde ud af. Det er fordi, den er håndlavet. Ja. Og det er det, jeg siger. Den skal være skærbar, som en leverpostej, ikke? Ja. Der skal ikke være noget der. Du skal kunne bruge den. Ja, selvfølgelig knækker den, hvis du står og bøvler med den, ikke om? Men det skal ikke være en smørbar ost. Det skal være skærbar. Den skal gå og brække et lille stykke. Prøv at brække et lille stykke. Så kan du smage røgen. Og det er det rigtige. Den er ikke sur. Den smager ikke bitter. Den er lige sådan, den skal være. Det er det ypperste. Det er derfor, at rygeosten det er den eneste ost, vi kan være stolte af i Danmark. Den BOB-ost, den er oprindelse fra Fyn, røget på Fyns kalm, lavet på Fyns mælk. Hva? Kan jeg sige, at jeg mener vi, at man går ved at opgive rygeosten på et tidspunkt, så er det fordi folk ikke har smagt. Så lige en her. Kan jo også hvis du bruger den i sovs, ja. I stedet for det her med at jævne ud med creme fraiche og med det ene og det andet, så kan du faktisk jævne ud med rygeost. Ja. Så får du røgsmagen, og så får du den her fortykkelse, og den skiller ikke, fordi en rygeost den er højpasteuriseret. Så den skiller ikke i en sovs. Nå, vi skal også smage lidt af det andet.
vi må hellere starte med Svendborgen. Ja. Se, Svendborgen, det er jo den, som jeg siger, stammer fra Svendborg Mejeri. Og det er den, som, hvad kan man sige, emmentaleren, den minder jo om en Svendborg. Ja. Hvor dufter den? Ja. Hvad? Den er det. Sødlig, mild og rund. Ja. Lidt ligesom mig, hvis man kan sige det sådan, ikke? Men ellers, så bliver det sgu god. Vi kan lige prøve at lave sådan en lille slice. Så er det sådan, jeg plejer at kalde det her tapasost. Men man kan jo også bruge det til morgenmad. Man kan bruge det til mange, mange ting. Men en tapasost, det er super godt til nogle af de her gode pølser, vi har fra de forskellige fynske slagter, vi har. Det lukker helt dejligt. Og vi har jo humle hele vejen derhen af. Men det er jo det. Humle, det er jo en ukrudtsplante, principielt. Ja. Hvis man mærker på den, så er den sådan helt ro. Og den skal jo så vokse op af de her små... Hvad er det så, man tager frem? Er det den der stænger? Nej, altså den sætter nogle blomster. Det der hedder humlekopper. Er det sådan en som den her? Ja, den er nok ikke nået der til endnu, men den i september. Der skal den jo gerne være færdig. Ja. Og så kan man jo gå og dufte til den. Men det der er ved humler, det er jo familie med hamp. Ja vel. Og det der er det unikke ved dem her, det er her, der kan vi faktisk kun bruge damerne. Ja. Det er hunplanter. Okay. Der må ikke være hanplanter, som der bestøver, fordi så kan du ikke så får du ikke den her ud af det, som du skal. Så sætter den jo blomst. Okay. Så der er tre ting her i verden, hvor vi kan sige, at vi kan undværes. Det er, når det er humle, og det er, når det er hamp, og det er, når det er agurker. Fordi det er alle sammen hundplanter. Ja. Skal vi tage en skål? Og så tak, fordi I gad at komme. Lige måde. Det var en fornøjelse. Det håber jeg. Tak. Hej. I kraft, det er med dejlig bajer. Den er rigtig god. Så. Ja. Så du skummer den ind næste gang. Men det er fordi, det er bivende gode i glas. Og det er kraftigt ligesom, når du... Er det sådan, jeg kan køre hjem? Ja. Jeg skulle ikke overbevle det. Hvor styr igen? 6, tror jeg. Okay. Ja. Jeg har lagt mærke til, at mange af de øl, der bliver brygget på de private bryggerier, det er jo nogle høje procenter, man har. Så vi laver jo også alkohol for øl. Ja. Vi har lavet vores New England Pale Ale. Ja. Og så har vi lavet New England Pale Ale med solbær. Ja. Og nu kommer der en ny her til foråret, som der hedder New England Pale Ale med hyld. Nå, med hyld? Ja. Så men den har taget lidt tid at modne, fordi det der hyld, jeg kan ikke forlige mig med det. Men den tager faktisk lidt tid at modne, og den ligesom er ligesom, som jeg kan lide den. Okay. Ja. Sådan det. Men det er jo skønt at så se humleplanten der, altså som er basis for en god ølproduktion. Jo, og så er det en fynsk humle, der har været brygget øl af den her, på den her humle i mange hundrede år. Ja. Det er jo alle vores humler, det er jo alle sammen nogle, som der stammer fra fynske gårde, ja, som der har været brygget øl af. Ja. Og dem har vi alle sammen stående her, for ligesom at bevare dem. Ja. Og det er det, at jeg synes, at det har været godt her med dig. Du har bevaret de gamle ting og videreført dem. Og vist, at det er noget, at folk vil have. Det er i hvert fald vigtigt for mig, at man lader ikke bare smide ud. Det kan godt være, at man skal smide køleskab ud, når det er stykker, fordi det er sådan, det er. Men sådan noget her, det må man for guds skyld ikke smide ud. Det kan du aldrig nogensinde genskabe. Hvad de siger i Jylland? Det så ikke endda. Det var, hvad vi har valgt at bringe i denne udsendelse. Vi siger tak, fordi du kiggede med på vores program
her på TV Fionia.